Det er tredje gang, at jeg står her for at uddele sådan en plakette til den mest erhvervsvenlige kommune i Danmark. I vandt den så her i 2014, 2017 og så igen i år. Det er rigtig flot klart. Det er der ingen andre kommuner i Danmark, der har formået. Det vidner jo om, at I sådan indtænker erhvervsvenlighed i det daglige arbejde. Altså, stå med den her, det er simpelthen det er dejligt. Jeg tror jo, at vi har vundet prisen nu for tredje gang, fordi at i hele vores kommune, der tænker vi erhvervsliv. Der tænker vi på, hvad er det, vi kan gøre for at være en erhvervsvenlig kommune. Det er uanset, om du sidder inde i teknisk forvaltning, eller du er ude på en skole, eller lige vil sige også på et plejecenter, så betyder det hele noget for den oplevelse for, at vi vinder. Det er ikke bare noget, man gør hen over nat og siger, nu vil vi være erhvervsvenlige. Ja. Ja.